Hej, tak fordi du har valgt at finde vej ind på Make It as Teenager. Mit navn er Pia Elena Glaser, og jeg vil fortælle dig lidt om, hvad er coaching. I hvert fald, hvad er coaching, når du får coaching hos mig, når du stiller coaching hos mig, hvordan opfatter jeg coaching. Der er rigtig mange, der synes, det er svært at finde ud af, hvad er det egentlig. Altså, coaching, det har vi hørt om mange gange i mange år. Der findes mange coaches, der findes mange coachinguddannelser, og hvad er det egentlig? Altså, hvem er det egentlig, der kalder sig for coach og så videre. Jeg kan godt forstå, at det er forvirrende, fordi der er mange bud på præcis, hvad er det? Min definition er, at coaching er en metode til at finde vej i livet. Kort sagt, det er det går ud på. Coaching, det er spørgeteknikker. Det er et værktøj til at finde indsigt, til at finde ud af, hvad er egentlig sandheden om det her problem, du tror, du har, eller som du har. Hvad handler det i virkeligheden om? Ikke bare, hvad tror du måske, det handler om, men hvad ligger der bag det? Så find helt ind til kernen af det. Find ud af, hvad er dine mål? Hvor vil du hen? Og hvad er de rigtige mål for dig? Altså, hvad er vigtigt for dig? Ikke bare, jeg kunne da godt tænke mig at have et eller andet hus, og have et eller andet liv, og have en eller anden karakter, eller veje et eller andet bestemt, men hvad vil du virkelig? Og når jeg siger, hvad vil du virkelig, så er det ikke, fordi jeg ikke tror på, at du har nogle mål, som du synes er de rigtige, så er det, fordi jeg ved, at der er altid en følelse bag det, du prøver på at opnå. Der er altid en følelse, du gerne vil have i dit liv. Og det kan godt være, at din følelse er accept, eller anerkendelse, eller respekt, og så er det så er det coaching kommer til at gå ud på. Eksempelvis, hvis du kommer til mig i min coaching og siger, at mit mål det er, at jeg vil få gode karakterer, så vil jeg spørge, hvad vil du med det? Altså, hvad skal det give dig? Jamen, det skal jo give mig gode karakterer, en god eksamen. Jamen, hvad skal du bruge den til? Jamen, så kan jeg komme videre i mit liv. Jamen, hvor skal du hen af? Jamen, jeg skal derhen, hvor jeg tjener mange penge. Eller, men hvad skal du bruge det til? Jamen, jeg vil gerne være sikker på, at jeg kan få det her hus. Jamen, hvad skal du bruge det til? Så handler det om en eller anden illusion, en eller anden følelse af, at jeg skal føle mig tryg ved, at jeg får det bedste ud af livet. Det kan være, det i virkeligheden er det handler om. Og så er det ikke sikkert, at det er de her karakterer til den her eksamen, eller stressen, de tanker om de karakterer, som vi skal arbejde med. Så kan det være, at vi skal arbejde med at finde ud af, jamen, hvordan får du tryghed, og hvordan får du mest ud af livet. Det kan være, at det er ved at finde ro. Det kan være, at det er ved ikke at stress. Det kan være, at det er at ikke fokusere så meget på de her karakterer, ikke fokusere så meget på præstationer, men fokusere på at have ro ind i dig. For så sker der jo nogle ting, altså så bliver du åben for at kunne lære, så suger du mere viden til dig, så får du nemmere ved at mærke, hvad er rigtigt og forkert for dig, så kan det være, at du havner et bedre sted. Så det er en af det er et eksempel på, hvordan coaching kan være noget helt andet, end hvad du tror, det er. Og når vi finder ud af sandheden omkring dit mål, altså hvad er det i virkeligheden, det handler om? Hvad er i virkeligheden, der driver dig? Er det i virkeligheden det, at du gerne vil have en følelse af, at du er god nok? Er det det, vi skal frem til, frem for at du skal tabe 5 kilo? Altså, du kan jo godt tabe 5 kilo og stadigvæk ikke føle dig god nok. Hvis du føler dig god nok, så kan du godt rumme, at du vejer 5 kilo mere. Og så er det måske også sjovere at træne, hvis du ved, du er god nok, og du kan gøre det på en legende, glad, positiv måde. Helt klart. Når vi finder et mål, så skal vi også finde ud af, hvad er det, der forhindrer dig i at nå det. Fordi de mål, du ikke har nået, det er fordi, der er et eller andet derude, som du synes er lidt farligt. For ellers har du bare gjort det. Hvis dit mål var at gøre et eller andet simpelt, som du kunne gøre, så har du bare gjort det. Men der er noget, der holder dig tilbage. Og vi er jo som mennesker sådan, at vi reagerer på den første udfordring, altså den, vi står lige foran. Og hvis det er, at det kan være, hvis jeg siger min mening, så er der nogen, der griner. Eller så er der nogen, der tænker et eller andet. Så er det den forhindring, der er, som vi ser som den største, den der overskygger det hele. Men er det i virkeligheden den vigtigste? Og hvor stor er den forhindring? Hvem er det, der tænker det? Og hvad skal du egentlig bruge dem, der tænker det til? Hvad er egentlig sandheden om det her problem? Er det også noget med dine følelser? Og når vi finder ud af, hvad er sandheden om problemet, så kan vi knække den kode. Og det er det, coaching kan. Det er dig, der er i førersædet. Det er dine mål. Jeg stiller spørgsmål, jeg finder ud af, hvad er vigtigt for dig, hvad er sandt for dig, hvor vil du hen, hvad er du nødt til at gøre op med, hvad er det for nogle beslutninger, du er nødt til at tage. Og så vil jeg hjælpe dig på vej med nogle værktøjer også, hvis du har behov for det, hvis du ikke
selv har svaret på, hvad skal jeg så gøre, og hvad skal jeg tænke, så har jeg en stor værktøjskasse inden for alt muligt forskelligt, noget kognitivt, inden for noget positiv psykologi, og alt muligt en god blanding af en masse ting. Tak fordi du lyttede med. Jeg ser frem til at høre fra dig. Hvis du har nogle kommentarer til den her video, hvis du har nogle holdninger, hvis du synes coaching er noget andet for dig, så del det med mig. Det er du velkommen til, både på hjemmesiden og også personligt.